velkommen til den her video. I dag skal vi lave en vlog, hvor jeg lige rider en lille tur på hende, og vi skal over på campingpladsen. Så lad os hente hende ude på Fold. Så putter jeg lidt trækketøj på hende, så hun ikke løber nogen steder. Så har vi sat hende op, og så tænker jeg bare lige, at jeg tager det her trækketøj og binder det her. Så går jeg herover til strillekassen og finder mine striller. Jeg starter med at bruge den her, når hun ikke har mudder på sig. Okay, måske skulle vi lige starte med at tage dæknet af. Den ligger altså der. Og så begynder jeg at strille hende. Og så går jeg over og finder den her stril her, fordi den synes jeg bare, der er god til hovedet. Så går jeg over og finder en kam til den sår. Og i dag tror jeg, jeg bruger den her kam, og jeg har også den her kam. Men den her kam er lidt for lille til den sår. Så den her, den bruger jeg mest. Så fik jeg børstet den. Så skal jeg tage børstens hår ved den her, og så er der et lille hestehoved bag. Så tager jeg hende sådan her, og så holder jeg ved hende sådan her. Ja, I kan se, der er lidt skidt i den. Så fik jeg gjort det. Så nu skal jeg lige finde hovedtøj til hende. Så tager jeg også lige huden af, fordi hun fryser ret tit ørerne, men jeg plejer ikke at putte det på, når jeg putter hovedtøj på. Så putter jeg bare hovedtøj på den. Sådan der, nu har jeg fået hovedtøj på hende, så nu skal jeg bare lige have dækken på hende, og så tror jeg, at vi går. Nu har jeg fået dækken på hende, så nu tror jeg, at vi går ud, og så går jeg lige op på hende. Nu er jeg kommet op til hende. Der, og så tror jeg,
at vi går hen på campingpladsen. Så den her vej campingpladsen er, der er ret lang. Eller ikke så lang. Nok bare sådan. Jeg tror, det er en god tur at gå for hende. Nu har jeg tænkt mig at trave lidt, så kom. Nu vil jeg galoppe derhen ad, så kom.
er lidt for koldt til dem. Nu er vi kommet tilbage, så nu skal vi tage at tage tingene af dem. Start med at tage dækket af. Og lægger det her på stolen igen. Og så tager jeg hovedtøjsen her og bukker ned over ørerne, og så tager jeg det. Så kan jeg over og putte hovedtøj på hende igen. Og vi har glemt mit eget derhjemme, så jeg laver bare lige det her hjemmelavet. Men det er rent faktisk ret godt at bruge. Så længe det virker, kan det godt bruges. Så nu skal jeg lige over og finde en strilepind, hvis hun er blevet lidt beskidt. Og der plejer jeg altså at bruge den her igen. For den synes jeg, der er god til at tage alt skidtet. Så går jeg over og finder kammen igen, som der er den her jo. Så kan jeg over og lige børste den igen. Så tror jeg, vi går på foldmæssigt. Så ja, så binder jeg hende lige op. Okay, måske skal vi lige rense hendes hår. Det gør jeg lige. Hvis hun har noget skidt i den. Det havde hun ikke. Sådan der. Så går vi over med folden med hende igen, så kom. Sådan der. Tak fordi I så med i den her video.